Mit navn er Linda Willemsen, og jeg vil bruge nogle minutter på at fortælle lidt om min nye bog, Har du øvet dig?, som er udkommet efteråret 2016 på Wilhelm Hansens Musikforlag. Det er en bog, der henvender sig primært til musikskoleundervisere, men i høj grad også til folkeskolelærere og til konservatorielærere, seminarielærere og i det hele taget alle, som interesserer sig for undervisning og læring og det, der sker mellem lærer og elev, men primært det, der sker inde i elevens hoved. Den omhandler fire punkter, fire områder, som vi ikke har tradition for at beskæftige os ret meget med. Nemlig relation, kommunikation, motivation og præstation i undervisning. Vi har meget lang tradition for i musikskoleverdenen at arbejde med noder og nye metoder og instrumentet og nye tilgang til det. Men vi har ikke særlig meget viden om eller tradition for at arbejde med, hvad foregår derinde i eleven. Hvordan kan vi få fat på elevens motivation, elevens måde at tænke på? Så jeg præsenterer en lang række værktøjer, som er hands-on værktøjer, lige til at kunne til at bruge. Og jeg arbejder med områder, vi aldrig, jeg har i hvert fald ikke, jeg ved ikke om, jeg tror heller ikke ret mange andre har lært at håndtere elever, der mister motivation. Hvad gør vi? Hvad med generede elever? Hvad med elever, der lider af præstationsnervositet? Hvad med perfektionistiske elever? Hvordan kan vi håndtere elever på hold, som er pivforskellige, som har meget forskellige, ikke kun musikalske forudsætninger, men også kognitive forudsætninger, fysisk-motoriske forudsætninger. Hvordan kan vi faktisk gøre det, så der kommer noget ud af det? Og jeg håber, at bogen kan bidrage til, at flere bliver i musikskoleundervisningen. Jeg håber, at bogen kan bidrage til, at færre udvikler præstationsnervositet, og jeg håber, at bogen kan bidrage til, at vi bliver nogle bedre lærere for de elever, vi har i vores varetægt. Min uddannelsesmæssige baggrund er, at jeg er AM'er fra Konservatoriet i København. Jeg er cand.pæd. I musik, og jeg har læst cand.pæd. I generalpædagogik. Jeg gjorde ikke den sidste cand.pæd. Uddannelse færdig, fordi jeg opdagede en uddannelse, jeg faktisk hellere ville bruge nogle år på, nemlig en ID Life Coach uddannelse ved det, der i dag hedder ID Academy. Og det ville jeg af flere grunde, men jeg opdagede her, at der var nogle redskaber, jeg sådan ville have ønsket, jeg havde haft, da jeg blev uddannet i sin tid. Det var redskaber til at arbejde med en helt anden måde, altså en anden måde at arbejde med relationen på, en helt anden måde at tænke om kommunikation på, om hvordan man kan motivere mennesker, og hvordan vi kan arbejde med præstation i praksis. Jeg har arbejdet knap 20 år ved Ringsted Musikskole, og 10 år som seminarielektor ved Haslev Lærerseminarium. I dag arbejder jeg som souschef og afdelingsleder på et rehabilitering- og udviklingscenter i Diana Lund under Philadelphia, hvor vi arbejder med mennesker med erhvervet hjerneskade, epilepsi, og herunder også voksne med udviklingshæmning, autismespektrumforstyrrelser med mere. Men i den her bog, der er det udelukkende musikundervisning, jeg har taget afsæt i, for det er jo mit hjerteblod, det er det, jeg er formet og rundet af, det er det, jeg gerne vil give videre. Så jeg kobler altså en coachende tilgang til den traditionelle måde at tænke musikskoleundervisning på. Jeg synes, musikskoleundervisning trænger til et løft. Jeg tror, vi er i gang med en stor kulturændring, og det vil jeg så godt jeg nu kan prøve at bidrage til, at nye såvel som gamle undervisere kan få nogle redskaber til at håndtere. Bogen er bygget op på den måde, at der først er et indledningsafsnit, der hedder Herfra min verden går. Og det omhandler, at
vi bliver nødt til at gøre op med den gamle tanke, at jeg alene vide, jeg ved godt, hvad der er godt for dig. Helt den gamle tanke om læreren er den, der ved bedst, læreren er den, der har magten i relationen, læreren er den, der giver noget for, og så går eleven hjem og øver sig, og så kommer eleven tilbage, og så retter læreren rigtigt eller forkert, og i det hele taget tanken om, at det er os som lærer, der har magten og æren. Den skal tvistes en gang, efter min mening selvfølgelig. Jeg synes også, vi skal gøre op med, og det er også indledningsafsnittet, vi skal gøre op med at tro, at der er noget som helst galt med de her elever. For de får mange prædikater på sig i dag. De er curlingbørn, de er snotforkælede, de kan ikke fastholde koncentration ret længere gang. Der er rigtig mange urolige elever. Vi lever i en diagnosetid, men vi lever også i en meget dannelsesforvirret tid. Vi lever i en tid med voldsom acceleration. Vi lever i en tid med fremmedgørelse. Vi lever i en tid, hvor det godt nok går stærkt, og hvor der ikke er ret meget tid. Så vi kan bebrejde samfundet, vi kan bebrejde os selv, men vi kan ikke bebrejde de børn, som helt uforskyldt er blevet født ind i en på mange måder vanvittig tid. Men vi har udfordringen, at vi skal håndtere det, og hvordan gør man så det? Det prøver jeg at give nogle indfaldsvinkler til. Så er der et helt afsnit, der omhandler de redskaber, som jeg så gerne vil give videre. Og det er redskaber til konflikthåndtering, det er redskaber til aktiv lytning, det er redskaber til at inddrage eleven mere i undervisningen. Det er redskaber til at arbejde med motivation, det er redskaber til at arbejde med alle mulige sider af eleven, som vi ikke nogensinde, nogen af os har fået konkrete redskaber til, og som man ikke bare kan hente i at læse nogle pædagogikbøger eller psykologibøger. Det er helt hands-on konkrete redskaber. Så der er et afsnit, der omhandler det. Og så kommer på mange måder det sjoveste afsnit, og det er halvdelen af bogen. Det er eksempler fra praksis. Hvordan kan man bygge undervisningen op på den her måde, så eleverne faktisk får noget ud af det og bliver meget mere delagtiggjort? Hvordan kan vi arbejde med den generede elev? Hvordan kan vi arbejde med eleven, der er ved at miste motivation? Hvordan skal vi overhovedet skabe motivation? Hvordan kan vi arbejde med forældre, der blander sig? Hvordan kan vi arbejde med elever, der er perfektionistiske? Og så videre, så videre. Der er en lang række eksempler. Til allersidst er der et afsnit, der handler om, hvordan jeg ser fremtiden. Og den uddyber jeg lige om et øjeblik, for det bliver så afrundinger. Afrunding i bogen, det omhandler, kan man sige, det er sådan lidt svært felt, fordi jeg selvfølgelig går ind og er kritisk over for den måde, man udøver traditionel musikskoleundervisning på. Og jeg er kritisk over for det, fordi langt de fleste musikskoleelever, og dem, der er flest af, de har ikke nogen som helst hverken motivation for eller talent for at gå musikervejen. Så dem, der virkelig gerne vil være musikere, og som musikskolen jo også skal rumme, altså det er fødekæden, det er klart, men det er dem, der er færrest af. Og alligevel så bliver undervisningen tilrettelagt efter de færreste, men den bliver også udøvet på dem, der er flest af. Nemlig ganske almindelige børn, der bare gerne vil have nogle instrumentale færdigheder, eller kunne spille et instrument, eller deltage i mere krævende kor- eller orkesterarbejde. Og det har musikskolerne også fået noget kritik for gennem årene. Og man kan sige, den måde at tænke musikskoleundervisning på, er i mine øjne helt galt, fordi man lægger de samme kriterier ned over helt almindelige børn, som man gør over børn og unge, som har potentiale til at blive musikere. Det kunne jeg rigtig godt tænke mig at ryste en lille smule ved, og det gør bogen så til sidst. Jeg kunne ønske, at musikskolerne havde et meget mere bredt, folkeligt
fokus, som fortæller på den her musikskole, eller det at arbejde med musik, det kan føre mange veje hen. Du kan blive, man kan bruge det, hvis man skal være pædagog, hvis du skal være folkeskolelærer, hvis du skal være producer, journalist, musikjournalist, musikanmelder, hvis du skal være spejderleder og kan tage spaden frem og spille nogle spejdersange med ungerne, hvis du er skoleleder og skal iværksætte noget morgensang for den sags skyld, eller efterskoleleder og tør synge for med flere hundrede elever. Der er en lang, lang række felter, som vi slet ikke har fokus på i musikskoleverdenen. Et lille sjovt begreb, det hedder røvballemusikere. Det er noget af det sværeste. Det er dem, der spiller til supstejet is. De griner hele vejen til banken, det gør de helt sikkert. Men de er aldrig blevet taget rigtigt alvorligt i musikskoleverdenen. Man skal godt nok kunne rigtig, rigtig meget, hvis man skal være en dygtig røvballemusiker eller en spil til fest. Så der er nogle felter her, som vi slet ikke har dyrket nok, efter min overbevisning. Og det vil jeg rigtig gerne skubbe lidt til. Så det sidste afsnit, det er lidt et forslag til, hvordan jeg ser, at musikskoler kunne udvikle sig fremadrettet. Men jeg håber, at bogen kommer til glæde og gavn for så mange som overhovedet muligt. Og tak for, at du kiggede med.